I dag skal vi se, hvordan man laver regnehistorier i Pixdom. Som I kan se, er jeg først gået ind på SkoleTube, og nu vælger jeg Pixdom. Og jeg vil gerne lave en tegneserie. Og igen, jeg vælger tegneserie. Og her i starten vælger vi en nybegynder. Jeg får nu mulighed for at vælge en eller anden baggrund, som jeg kunne tænke mig til min regnehistorie. Det kan være, at jeg siger, at jeg vil gerne på fastfood-restaurant. Og det vil passe mig fint med, at de sidder her ved bordet. Jeg vælger den her. Nu kan jeg vælge imellem, hvor mange personer, som jeg vil have med i min historie. 1, 2 eller 3. Jeg vælger 2. Jeg får nu mulighed for at vælge, hvordan personen skal se ud. Det kunne være her og her. Så skal computeren lige bruge lidt tid på at loade figurerne op. Om lidt vil I kunne se, hvordan scenen så kommer til at se ud. Vi venter lidt endnu. Og der er den. Det der er smart nu er, at jeg kan skrive min regnehistorie heroppe i taleboblen. De sidder altså på en restaurant. Det kunne jo være, at de vil købe noget mad. Den ene siger, jeg vil gerne have en hamburger til 8 kroner. Og den anden, hun skal måske også have købt noget. Det kunne være, at jeg køber en cheeseburger til 10 kroner. Da vi arbejder med talkaniner, kunne det her være 10'er-kaninen, altså det her med at lægge 10 til. Godt, nu har jeg starten på min regnehistorie, og jeg har altså mulighed for hernede at lægge et nyt billede ind. Jeg skal selvfølgelig lige have tid. Og den kommer her, og jeg kan altså skrive videre. Godt. På et tidspunkt, så bliver jeg jo nok færdig med det her, siger. Nu er den, som den skal være. Kunne det være en historie, der kunne se sådan her ud? I ser det på Burger Bar, og det er 10'er-kaninen, vi bruger i den her regnehistorie. Først fortæller jeg historien om mit problem. Han vil gerne have en hamburger til 8 kroner. Hun vil have en cheeseburger til 10. Han glemmer sin punkt, og hun agter at betale. Og så kommer vi her til sidst. Noget af det afgørende i regnehistorien. Her kunne jeg rigtig godt tænke mig, at I forklarer, hvordan I har tænkt. Hvordan kommer I frem til resultatet? Hvordan er processen i regnestykket? For eksempel som pigen her. 10 mere end 8. Jeg går 10 op. Det er 18. Og du fik også 18. Vi er altså enige. Ja, det var, hvordan vi laver regnehistorier i Pixdom.